Hej, jeg vil vise jer, hvordan man sætter billeder fra computeren over på USB-pen. Første du gør, det er at sætte din USB-pen ind i computeren. Så kan man så se hernede, at den begynder at arbejde lidt. Der kom den allerede frem, det var meget rart. Så kommer der så en frem her, popper op af sig selv, hvor man så står, hvad man kan gøre med en flytbar disk, altså USB-pen. Flytbar disk hedder den. Der er de forskellige ting heroppe. Det vi vil gøre, det er at gå ned på den her åbne mappen for at vise filerne. Så trykker jeg på den. Og så popper den frem med alle de forskellige ting, der er inde på den USB-pen. Og der kan du jo bare tage og slette det igen, hvis man har lyst til det. Nu er den fremme, så minimerer du bare den indtil videre. Så nu minimerer, det vil sige, at den ligger hernede i, på vores proceslinje hernede. Og den ligger herude, og så bare trykker der, så hopper den frem igen. Så nu skal vi selvfølgelig tage nogle billeder ind på, og det gør du ved at gå ind på dine billeder. Mine ligger herinde. Og så billeder. Og så ligger alle mine billeder herinde. Og så dem du har lyst til at lægge ind, dem finder du. Så skal vi tage, hvad skal vi tage? Vi tager det her op. Vi tager et billede af min kære søster og jeg selv. Her trykker du så på venstre, klikker du først på billedet, så du kan se, at det ligesom har fået en blå ring rundt om sig, det vil sige, at det er markeret. Og så tager du højre klikker på billedet, så kommer alle de ting frem, du kan med det billede gøre, at du kan klippe det, du kan kopiere det, du kan sende det til. Vi skal så kopiere det. Tryk på kopier med venstre musetast. Når du har gjort det, så kan du så se, at nu ligger den fremme foran, og vores USB-mappe-vindue, den er bagved. For at komme ind til den, så kan du enten trykke herude, så kan du se, den er heroppe, eller man kan gå ned her igen på proceslinjen, og så bare holde musen her over mappen. Så kan man se de forskellige mapper, jeg har åbnet. Der har jeg billederne herinde, og har flytbar disk. Så kører du bare musen hen på flytbar disk, trykker på venstre, og så er du inde på den. Så for at flytte billedet over, så trykker du her på et eller andet sted på det hvide sted med højre musetast. Så kommer den her frem, kommer alle det frem, man kan med det her. Og vi skal så ned, og så trykker du med venstre musetast, trykker på sæt ind. Nu er billeder i forvejen, fordi det her det er en ekstra film, jeg laver. Men så siger du så bare kopier og erstat, hvis det er sådan der. Og så skal den få overført, det gør den der. Og så er der overført et billede. Hvis du gerne vil overføre en hel mappe med billeder, så skal du ind igen her, finde en mappe med masser af billeder i. Du kan simpelthen sige, den mappe der hedder musikbilleder, bare fordi det er mit. Tryk på mappen kun én gang med venstre, så den er blå og markeret. Så trykker man højre på den, og kører ned, og kopierer igen. Og så igen går du ind på din USB-mappe vindue hernede, kører på flytbar disk, trykker med venstre, kører op her på det hvide skærm igen, trykker med højre musetast, og trykker sæt ind. Så da det er en større mappe, så vil det komme sådan frem, fordi den ligesom har flere elementer ind i sig. Men nu er den overført, og det er sådan, du overfører et billede hen på din USB.